Inspirationsbesøg præsenteres i samarbejde med Laurits Knudsen by Schneider Electric. Jeg er i Hvidovre og skal op i en lejlighed, hvor en mor havde for få kontakter i sit køkken. Mange mindre lejligheder har nemlig ikke kontakter nok. Men det kan nemt løses. Hej. Hej Mia. Kom indenfor. Nå, hvad er der sket her? Jo, men først siden der havde jeg kun en enkelt stikkontakt i mit køkken, hvor jeg havde en forlængerledning sat i, med en masse stik i, med i hvert fald 4 apparater i gangen. Okay, ja, man skal helst undgå alt for mange apparater på kun én kontakt. Og det var også ret irriterende, alt efter hvad jeg skulle bruge. Og derfor har jeg fået lavet de her nye stikkontakter. Ja, så har du fået en i begge ender af køkkenbordet, og så er de også placeret ved dine naturlige arbejdssteder. Ja, jeg har endelig fået min elkedel herover, hvor den stod i vindueskarmen før. Det var lidt farligt, når børnene løb rundt. Og her i stuen har vi fået nye og flottere kontakter. Ja, de er jo også mere sikre. Ja, det får stuen til at se meget ny ud. Lejligheden her er blevet mere praktisk at bo i. Og husk, det er jo altid vigtigt at rydde op i gamle ledninger og kontakter for at øge sikkerheden. Inspirationsbesøg blev præsenteret i samarbejde med Laurits Knudsen by Schneider Electric.